det der med at lige få taget skiltet. Så skal du bare have en over nakke. Tryk af. Sådan. Stærk. Meget mere kraftfuld også. Meget mere power i afsættet. Hvis du ikke havde gjort det, som jeg sagde, så er du aldrig nogensinde nået den der, når man går direkte siden med det, eller skal ramme stolpen. Du har ikke nået derude, hvis du ikke havde haft det der kraftfulde afsæt. Godt. Stærke. Arbejde foran toppen. Og foran toppen er det som mål. Sådan. Stærk. Jeg tror, du sagde den højeste til bedst. Det viser du bare nu, Peter. Ja. 2 mere. Hold fast i det med kraften i benet. Sådan, stærk. Og nappe. Sidste.